Nu skal vi rette blikket mod fremtiden, eller rettere, fremtiden er her faktisk allerede. For 2011 ser ud til at blive året, hvor vi skal til at køre elbiler for alvor. Altså rigtige elbiler, der er født og konstrueret som elbiler fra starten, ikke ombyggede benzinbiler eller enkeltstående garageprojekter. Det er faktisk os danskere, der siden den revolutionerende, men også latterliggjorte Ellert er gået forrest i udviklingen af det eldrevne køretøj. Og Danmark går stadig forrest. Her er elbiler nemlig afgiftsfritaget, og fordi vi er et lille land med en velfungerende infrastruktur, så er det faktisk oplagt for danske iværksættere, men også nogle af verdens største bilfabrikanter, at bruge Danmark som testland. I dette program kan du få svar på, om din næste bil er en elbil. Og sidder du derude nu og ryster på hovedet med korslagte arme og tænker, det virker jo ikke, så synes jeg lige, du skal se med her. Hej Martin. Hej. Hej. Martin, du er den i Danmark, der ved allermest om elbiler og om fremtidens biler i det hele taget. Og derfor skal du være min co-driver igennem hele det her tv-program. Skal vi komme ud og køre den her? Det lyder som en rigtig god idé. Godt. Vi kobler fra. Hør godt efter. Den siger ingenting. Som i alle elbiler er fraværet af motorstøj den mest overvældende første oplevelse. Og så hverken lugter eller forurener den der, hvor den kører. Bilen er en spritny Renault Fluence, og den her er det allerførste eksemplar i Danmark. Og den byder på de mest moderne teknologiske løsninger på, hvad en elbil formår. Det er så fedt, det gør det. Men hvorfor skal vi egentlig skrotte vores elskede benzinbiler? Jo, det er der flere grunde til. Forureningsproblematikken kender vi alle. Det handler ikke bare om, at verdens samlede CO2-udslip skal formindskes. Fossile brændstoffer er en begrænset ressource, som fortsat bliver dyrere og dyrere og sværere at udvinde med større og større naturkatastrofer til følge. Siden energikrisen og de bilfri søndage i 70'erne har vi drømt om at gøre os uafhængige af de olieproducerende lande. Så skal vi opretholde vores behov for transport og den frihed, som vi har i bilen, menneskets bedste ven, skal der findes et alternativ til forbrændingsmotoren. Som forgangsland sker der rundt omkring i Danmark masser på elbilfronten. For eksempel har udvalgte familier i hele landet i løbet af vinteren sat benzinbilen i garagen for at køre og teste elbiler. Så skal vi lige have startet den, og den starter jo uden at man hører motoren gå i gang her. Vi skal huske ind mod sig selv og så frem, så kører vi fremad. Se frontbremsen. Sæt noget varme på. Som en ud af 2.400 danske familier har familien Eliasson i vinterens hårdeste måneder deltaget i det 2-årige test en elbilprojekt, søsat af firmaet Choose EV. De første biler i testforsøget er ombyggede benzinbiler, med de begrænsninger og børnesygdomme, det kan medføre. Her har vi en af udfordringerne. Det er en bakke. Men heldigvis er der 50, så det går jo fint. Det kan den nemlig sagtens køre. Selvom overgangen fra benzinbil til elbil har været forholdsvis gnidningsfri for Stig, så har der været især én ting, der har krævet stor tilvænning. Rent mentalt skal man lige vende sig til at planlægge, fordi den kan jo ikke køre så langt. Den har en rækkevidde om sommeren på omkring 80 km, noget mindre om vinteren. Så man er nødt til at planlægge hele tiden, tænke begrænsninger og tænke muligheder ind i det. Det er sådan lidt ligesom en pilot. Han skal vide, hvor langt han kan komme på det brændstof, han har. Og det skal jeg også, når jeg kører i en elbil. Fordi jeg kan ikke lige holde ind og tanke. Det tager 7 timer. Så planlægning og planlægning er en rigtig god ting. Så kan vi køre forbi Shell-tanken derovre og kigge på benzinpriserne. 11 kroner 79 literen.
Ja, i øvrigt havde jeg en rigtig sjov oplevelse derinde, da jeg var inde og skulle have vasket. Kom ind med en elbil på en benzintank, så kigger folk altså en hel del, skulle jeg lige hilse at sige. Store smil. Og så, da de opdagede, at jeg bare skulle have vasket. Nå, okay. Elbiler skal også vaskes. Ja, det skal de nemlig. I de måneder Stig og hans familie har kørt elbil, har de trods bilens udfordringer og det meget kolde vejr praktisk talt ikke brugt deres benzinbil. Reelt har jeg kørt 2300 km i elbilen, og i samme periode har jeg brugt min almindelige benzindrevne til 100 km. Under 100 faktisk. Kun til 2 ture med trailer, og 1 tur, vi var 5 personer. Resten har elbilen dækket. Og det synes jeg er langt over mine forventninger. Hvor man kunne kalde Citroën C1'eren for elbilernes første generation, altså benzinbiler ombygget til at kunne køre på el, så er de elbiler, der kommer på markedet nu, født som elbiler. Derudover Renault, Mitsubishi, Peugeot og Nissan Leaf, der er kåret som årets bil i Europa i 2011. Og så skal det retfærdigvis også siges, at Citroën kommer med nye fuldblods elbiler. Men hvorfor er det først nu, elbilerne ser ud til at slå igennem? En af grundene er selvfølgelig, at det vi har i forvejen virker. Der ligger en benzinstation på et hvert gadehjørne. Infrastrukturen er på plads. Det er nemt og bekvemt. Og så har elbilen ikke kunne slå benzinbilen på et helt bestemt, men vigtigt punkt. Martin, set ud fra en forbrugersynspunkt, så er problemet med sådan en elbil her, det er jo rækkevidden. Det er rigtigt. Da vi startede i dag i den her bil, stod der 159 km i rækkevidde. Men en af problemerne er, hvis man bruger varme eller strøm til radio og andet, så bliver rækkevidden reduceret. Nogle gange ganske betragteligt. Med en forbrændingsmotor, der har man jo et spildprodukt, som er varme, og det benytter man jo selvfølgelig om vinteren. Og det er på den måde en fordel i en forbrændingsmotor. Men i en elbil som den her, der bliver vi nødt til at tage strømmen til opvarmning og til radio og andet fra bilens batteri. Så derfor så vil vi opleve en reduceret rækkevidde. Okay. Det vi gør nu, vejret i dag, det er sådan lidt en blanding mellem noget solskin og noget snevejr og noget overskyet. Ja. Lige nu er der 22 grader varmt i bilen, varmeanlægget kører. Nu prøver vi at se, hvor langt den bil her kan køre på en dag som i dag. Ja. Batteriets store problem er energitætheden, altså hvor meget energi det oplagrer. For at yde det samme som 1 liter benzin, kræves et batteri, der vejer 47 kilo. Vil man med andre ord køre langt i en elbil, kræver det enorm batterikapacitet. Og det er præcis, hvad den amerikanske elbilfabrikant Tesla kan tilbyde med deres sportsvogn Roadsteren. Den kører 340 km på en opladning og kan altså snilt køre fra København til Esbjerg uden problemer. Ulempen er selvfølgelig, at bilen bliver dyr. Teslaen koster fra 850.000 kroner og op efter, så den bliver aldrig hvermands eje. Og det er altså ærgerligt, fordi det her det er en rigtig sjov bil at køre i. Lige nu er det sådan, at for hver ny generation af batterier, der kommer på markedet, så kan de mere og mere. Og det vil sige, at elbilerne kan mere og mere for hver generation. Hvornår skal jeg købe min elbil? Skal jeg købe nu, eller skal jeg vente på næste generation, der kan lidt mere? Jeg synes lige godt, man kan komme i gang med at købe den nu. Vi kan jo se, at den her bil den fungerer utrolig godt. Den kører godt. Og de fleste mennesker kører ikke ret langt alligevel. I gennemsnit omkring 40 km om dagen. Og hvis man er i tvivl om, hvor tit man har behov for at køre mere, så kan man jo notere de dage, man kører længere end f.eks. 100 km i sin almindelige bil. Og se, hvor stort behovet er. Men de fleste vil blive overrasket over, hvor sjældent det er i virkeligheden. Den her bil, det er en Renault, og den ligner jo dybest set alle andre Renaulter. Men når nu man har proppen med flasken og er ved at lave nye biler, hvorfor så ikke gentænke hele konceptet bil? Og det gør man faktisk her i Danmark. Vi skal en tur til Horsens. I konkurrence med de traditionelle bilproducenter og fremadstormende kinesiske bilmærker, slår den lille iværksættervirksomhed Ecomove med elbilen Cubic stort brød op. Visionen er jo helt enkelt. Vi skal være international bilproducent. De har tanken fuld af selvtillid i Horsens. Og hvis et dansk bilfirma skal kunne gøre sig på den internationale bilscene, så skal man også komme op med et nyt koncept.
En bil, der adskiller sig markant fra de andres. Derfor gentænker Ecomove konceptet bil. Noget af det mest iøjnefaldende ved Cubicen er rattet, som er blevet kaldt alt fra en trompet til en blomst. Men det mest interessante set fra en innovativ synsvinkel er faktisk hjulophænget, for her sidder bilens motorer. Helt kort kan man sige, at alt teknikken i bilen, al den bevægelige mekanik, den er samlet ud i hjulophængene. Vi har motoren, som sidder her, den sorte klump her. Den kan i princippet sidde på alle 4 hjul, så man kan selv vælge, om man i virkeligheden vil have en forhjulstræk, eller en baghjulstræk, eller en firehjulstrækket bil. Fordi at alle hjulophængene er ens. Det specielle ved vores hjulophæng er, at det er lavet i komposit, i stedet for normalt laver man det i stål eller aluminium. Og det kan, komposit, det kan deformere fjeder, sådan under kontrollerede omstændigheder, uden det går i stykker. Så vi bruger simpelthen de her elementer som fjeder på bilen. At lave en fremtidssikret bil kan byde på udfordringer. Og den største udfordring for Ecomove har været, hvilke materialer man har skulle bygge bilen af. I dag er bilerne jo bygget af stål, som ruster, og som er meget svært genanvendeligt, fordi det er lakeret stål. Det vi gør, det er, at vi bruger tingene i deres oprindelige form, plastik og andre materialer, så det er direkte til at genanvende. Lige nu overvejer man faktisk et pantsystem, som vi kender det fra flasker. Så når bilen bliver bulet, kan man indlevere sin bulede skærm til Ecomove, få panten retur og købe ny. Cubicen skal efter planen på markedet i 2012. I første omgang vil den blive solgt til virksomheder og kommuner, men tanken er på lidt længere sigt, at den også skal sælges til privatforbrugerne. Martin, 20 kilometer igen på batteriet, og jeg begynder altså at blive lidt nervøs for, hvad der sker, når vi kommer endnu længere ned. Det ville være meget trygt, hvis der var en benzinmotor, der kunne tage over, når batteriet var tomt. Og det er præcis, hvad en hybridbil tilbyder. Altså både en elmotor og en benzinmotor i en og samme bil. Som for eksempel denne Toyota Prius plug-in hybrid. Det specielle ved den her er, at den kan oplades sådan 18 i en stikkontakt, så man kan køre sådan op til 20 km på ren el, når man starter om morgenen. Og først derefter starter benzinmotoren. Så den her kan man både ligge og køre el ind i byen med, og hvis man skal i sommerhuset eller til Hartsen, så kan man sagtens tage den tur i den? Det kan man nemlig, og så fungerer den som en ganske almindelig hybridbil, som kører relativt langt på literen. Hvad tror du af hybridbilerne her på lang sigt? Har de et marked, eller er det en overgangsløsning til en eller anden elektrisk fremtid, hvor alt bare er grønt og smukt? Hybrid er en overgangsløsning. Det forventer langt de fleste. Hvor lang overgangsfasen bliver, det kan vi jo kun gætte på, men det er jo spændende at have mulighed for at lade sin bil op derhjemme. Hvad er ulempen med det her? Det er en dyr fornøjelse, og med det danske afgiftssystem, så bliver den samlede pris meget høj. Toyota forventer, at den ligger på 650.000. En anden teknologi, der tager kampen op mod elbilens begrænsede rækkevidde, er brændselscelleteknologien. Vi kører på den kasse der, og så den lille metanolbeholder der. Men altså, der er 10 liter i den beholder, og det vil svare til, at den her, den kører 50 km på en liter. Så det er 500 km, vi har til kørsel i her. Bilen er fra 1913, en Detroit Electric, men vi er altså i 2011. Man kan måske undre sig over, hvorfor det lige er sådan en bil, der eksperimenteres med, men oprindeligt var Detroit Electricen født som en elbil.